Min trøjen er helt sådan rød. Jeg hader dig. Spar. Altså, du hader dig selv. Aldrig nogensinde snakke til dig mere. Aldrig. Så må du ikke tale med dig selv. Det er noget klart, siger. Slå. Du står i vejen for. Fuck dem. Nå, sådan en lille lort, du bare slår ham. Slå ham, Jannik! Ja. Du er ikke på Luciana? Nå, det er synd for Noah. Det var sådan 3 minutter, det var sådan lidt meget. Kan I komme tættere på? Nej, skal du gå ind foran, Robert, din idiot? Nu er det lige din bukser op, ikke? Nå. Jeg kan sgu dykke ned i hans trøj. Det er vores lærer, en mand, som bare så kigger. Kan I ikke lige gøre det igen? Det er sådan en happy slapping. Kom, tøj, Janne.
Har I fået varmen? Ja. Det er godt, Robert. Kom så, Robert. Det er happy slappy der. Det var sådan en film på 5 minutter. Sagde noget om. Følg lige med mig på varmen. Godt se. Godt at løbe. Find Arbi, han har stået der. Han kan underholde dig imens. Jeg er sur over, at jeg skal se den der film, fordi han skal super på scenen. Det synes jeg tager det. Ej, nej, au, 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 du har au, for jeg vil ramme mit hånd! Du er sur, ja, jeg er sådan lidt lige. Du var sur i går. Jamen, det var ikke i går. Det gør det. Nej, i går, går. Hvad lavede vi så i går? Slukker du?